København 1944, afslutningen på 2. verdenskrig. Flammen og Citronen er to modstandsfolk, som har speciale i stikkerlikvideringer. Ole Christian Madsen har lavet en film fra 2008, som portrætterer de to autentiske figurer, Flammen og Citronen. Det er en historie om venskab, og det er en historie om had og kærlighed, og om at føle sig presset og fortvivlet under 2. verdenskrig i Danmark. Filmen fik en masse opmærksomhed, og selve plottet er også utrolig godt gennemtænkt, og det er fyldt med en perlerække af skuespillere, som spiller meget overbevisende og meget, meget, meget godt. Man bliver fanget af filmen, og det er helt klart en film, man bør se, hvis man har interesse for Danmark under besættelsen. Så det er en klar anbefaling til biografen.